Jeg vil vise, hvordan du laver en strikkeprøve i tofarvet rib. Og det gør du ved først at lægge noget garn til side og slå masker op. Du kan finde de her teknikker, som jeg viser meget hurtigt her med at slå masker op og strikke ret- og vrangmasker i nogle af de andre videoer på vores YouTube-kanal eller i den opskrift, du er i gang med. Men nu vil jeg altså slå det samme antal masker op, som der står angivet, du skal have per 10 cm i den opskrift, du er i gang med. Så der under det afsnit, der står strikkefasthed, der står der et antal masker og et antal pinde, du skal have. Og jeg slår det antal masker, der skal være i opskriften op, plus 4 masker mere. Så jeg kigger på en opskrift, hvor jeg skal have 23 masker og 25 pinde i højden. Så jeg skal slå 23 plus 4 op, så det er 27 masker. Jeg har nu slået 27 masker op, og jeg vil ikke lave en strikkeprøve, hvor jeg strikker frem og tilbage, men jeg vil lave en strikkeprøve, hvor jeg strikker retmasker, fordi jeg laver en strikkeprøve til den her hue, hvor man strikker rundt. Og når man strikker rundt, så kan man godt have en tendens til at strikke lidt mere stramt, end hvad man gør, når man strikker frem og tilbage. Så jeg laver strikkeprøven, som hvis jeg strikkede rundt. Og det gør man ved at tage de masker, man netop har slået op, og trække hen i den anden ende af pinden. Sådan her. Og nu skal jeg så strikke med det her garn herover, så jeg lader lige noget ekstra garn være her på bagsiden. Sådan at jeg strikker strikkeprøven til sidst, så det ikke været for stramt her på bagsiden. Så jeg har lige lidt ekstra garn her, som jeg sætter på mine fingre her. Og så strikker jeg den første maske ret, og nu skal jeg så tilføje det her farvede garn. Og det skal jeg sørge for ligger sådan her på mine fingre, at det farvede garn skal, eller det farvede garn for mit vedkommende skal ligge længst til højre på min venstre hånd, fordi at det er den venstre farve her, altså den hvide farve, jeg ønsker skal være dominerende. Og når jeg mener dominerende, så er det, at retmaskerne her i det her ribmønster, tofarvede ribmønster, de kommer til at være mest dominerende. Så du kan se, at de her retmasker her, de ligger sådan lidt fremme i forhold til vrangmaskerne. Og måden man skaber den effekt, det er ved at have det hvide garn længst til venstre. Så det garn, den farve du ønsker skal være dominerende, skal ligge længst til venstre på fingeren. Nu skal jeg strikke en vrangmaske, og de her teknikker til rette vrangmasker, dem kan du se, som sagt, i nogle af vores andre videoer. Så strikker jeg en vrang, hvor jeg går om at tage fat i kontrastfarven, altså den farvede farve, og trækker over på højre side. Og så strikker jeg den næste maske, fordi jeg strikker hver anden maske ret, og hver anden maske vrang, så nu strikker jeg en retmaske, og alle retmaskerne strikker jeg i det hvide garn, og alle vrangmaskerne strikker jeg i det farvede garn. Og sådan her fortsætter jeg ned til den anden ende af pinden. Så er jeg næsten kommet ned for enden af pinden her. Og jeg strikker min vrangmaske med det farvede garn. Det er ikke lige så tydeligt lige nu, men det er farvet. Og strikker den sidste maske ret. Jeg er blevet løst en maske, så jeg trækker lige lidt i garnet. Sådan der. Nu skal jeg igen trække garnet fra den ene ende af pinden til den højre ende af pinden. Sådan så jeg igen bare kan strikke mine masker fra retsiden. Og så sørger jeg for at placere garnet rigtigt igen. Og jeg vil lige sørge for at have noget ekstra garn her på bagsiden. Og så placerer jeg garnet sådan her igen. Og så strikker jeg ret. Den her retmaske kan man se er med den hvide farve, så den strikker altid ret.
at gå om og gribe fat i det hvide garn. Når jeg går ind i en maske i en bestemt farve, så skal jeg også gribe fat i garnet i den samme farve. Så den her maske, den er med det håndfarvede garn, så der skal jeg have fat i det håndfarvede garn. Og så strikker jeg den vrang. Og sådan fortsætter jeg med at strikke i tofarvet rib, helt indtil strikkeprøven er så lang, som den skal være, altså 10 cm, så du strikker hen til den ene ende, trækker garnet hen til den anden ende af pinden igen, og sådan fortsætter du. Når du har strikket lidt videre på din strikkeprøve, så ser din strikkeprøve sådan her ud, at du har det her ekstra garn på bagsiden, som du også kan vælge at klippe op, hvis du har strikket det lidt for stramt, så det ikke påvirker din strikkefasthed. Og på retsiden kan du se, at de her retmasker med basisfarven, de træder frem, sådan lidt 3D-agtigt, og vrangmaskerne ligger her om bagved. Når du så skal måle din strikkefasthed, du skal selvfølgelig strikke din strikkeprøve minimum 10 x 10 cm. Jeg strikker den ikke lige så lang, fordi jeg har noget andet, hvor jeg kan vise, hvordan du skal måle din strikkeprøve efterfølgende. Og det gør jeg lige her på huen. Så når din strikkeprøve måler 10 x 10 cm, så skal du måle efter, om du skal gå op eller ned i pindestørrelse. Og det måler du ved at finde 10 cm her, og nu lægger jeg målebåndet her ved en retmaske, og så tæller jeg mine masker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Så jeg har det antal masker, jeg skal have på den hue, jeg skal i gang med at strikke. Hvis du har for mange masker per 10 cm, så skal du prøve at gå op i pindestørrelser. Hvis du har for få masker per 10 cm, så skal du gå ned i pindestørrelse. Og når du tæller maskerne her i ribben, så tæller retmasken for en maske, og vrangmasken tæller for en maske. Ret. 1, 2, 3, 4. Nu skal jeg måle i højden, hvor mange masker jeg har i højden, og der skal jeg også måle 10 cm og udvælge hvilken retmaske jeg starter ved. Og jeg starter ved den her retmaske, og når jeg tæller maskerne i højden, så skal jeg tælle de her retmasker, der ligger nedad. Og en retmaske, det er sådan et V her. Det tæller for en maske, sådan et V. Så 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V. Og så tæller du helt indtil du har nede ved dine 10 cm hernede. Og det vigtigste, når du måler din strikkefasthed, det er maskerne i bredden. Så hvis maskerne i bredden passer, men den i højden ikke passer helt præcist, så er det altså vigtigst, at den passer i bredden, sådan som udgangspunkt.